alle sammen, og velkommen til en helt ny serie herinde på dansk PvP. Ja, det er jo en PvP-server, det vil sige, at en ny intro kommer på. Så det er meget, meget lækkert. Så jeg tænker på, at vi går i gang. Jeg har fået et par ting, og jeg skal have med armor. Godt set. Gå lige væk. Gå lige væk. Der er en, der ikke gider, at det er det pisse. Gå nu væk, siger jeg. Okay, kom. Kom nu. Kom nu. Går jeg bare lige her og chiller. Ja. Som sagt, så er min nye intro jo kommet på. Det er jo stort. Så ja. Satan, det skulle lade resten af mus. Hold dig væk. Idiot. Heste, det er en stykke guld. Nå, ja, men mit YouTube-navn kommer også af sig selv, PvP-spanden. Er et mega dårligt PvP. Men ja, angående den her uge, tænker jeg, jeg tænker ikke, men der kommer ikke så, i løbet af den her uge, der kommer altså ikke flere videoer, fordi jeg er sommerhus på Sjælland, så det er nok lidt svært at optage her. Jeg skal gøre mit bedste. Der kan komme en video. Der var sgu en der. Jeg fik ham sgu. Hvor det der stykke guld? Fik jeg det der stykke guld? Ej, pis. Når det hele lige at blive fjernet. Nå. Ja, der kommer ikke særlig mange videoer her i sommerferien. Det beklager jeg jo selvfølgelig, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Men så ønsker jeg da selvfølgelig alle sammen en rigtig god sommerferie. Og sådan noget. Så, ja. Og jeg beklager meget gerne de stemmer, der er i baggrunden. Det er fordi, at vi skal have pizza til aften, men mine søstre, de er helt pizza. Under chest, kom nu. Yes. Jeg får vores første stykke guld. Det er stort for mig. Jeg er så fucking god til PvP. Au. Svensvin. Pis. Men ja. Jeg forstår ikke mig selv. Nå, men ja, vi spiller jo som sagt ind på en PvP. Så
kroner vil koste sådan en sælge her. Det kan jeg ikke se. Og der 80 kroner, tror jeg. Det er virkelig på den sælge allerede. Og nu får jeg helt 80 kroner. For et hele. Der er dig med glæde. Det right. Og som sagt så har jeg fået downloadet en texture pack. Nej. Pis. Ja. Det må helst lige være. Men fortæl det meget gerne, jeg vender om den her kanal her. Kom lige her. Så vil jeg nemlig blive mega glad for det, så kan jeg forhåbentlig få flere abonnenter. Og pisser ned for min endte chest. Igen. Nej. Nej. Fuck af. Pis. Ja, jeg er jo godt over til PvP. Det er ærgerligt. Men endelig så skriv det bare i kommentarerne, om I har en server, jeg skal spille på. Eller bare et eller andet. Det vil jeg i hvert fald blive glad for, sådan at jeg kan finde nye servers og sådan noget. Nå, det var her. Her var jeg sgu da være. Det var bare, vi har lidt overs. Hvad fuck? Kan man stå og fange fisk? Ej, det skal vi prøve. Nu står jeg og fange fisk. Ja. Perfekt afslutning til en video. Kunne vi nu lige slutte af med at fange fisk? Kunne vi det? Come on, fish. Ja. Fik jeg den? Nej, så fik jeg den en gang. Det er også lidt noget lort, men jeg håber, at de har nyt dette afsnit. Kan vi nu op på 2 likes? Det håber jeg. Men der er ikke så meget andet end at sige end tak fordi at I har set med. Og husk at like og subscribe, det vil gøre mig mega glad. I må også gerne dislike, men så helst skriv i kommentaren hvorfor. Og så er der ikke andet at sige. Do you feel the vibes?